velfærden, sådan som vi regner med. I denne uge kom en ny såkaldt Nordsøaftale på plads. Aftalen indebærer, at aktørerne ude i Nordsøen nu skal bruge et tocifret milliardbeløb på især at redde gasfeltet der er sunket 5 meter ned i havet. Til gengæld får selskaberne bedre økonomiske vilkår fra staten. Dermed er det altså endnu ikke slut med det danske olie- og gaseventyr, som har skyllet rigtig meget i kassen gennem årtier. Det bliver ganske vist dyrere at hente de sidste opdage ud, men der er stadig noget at hente, for eksempel 129 millioner tønder olie. Medierne har i de senere dage fokuseret på den sag på 2 vinkler. Især på, hvad Mærsk og de andre derude nu får i skatterabatter fra staten, og vinkel nummer 2, hvad der kommer i kassen til alle os andre. En Infomedia-søgning viser noget om det her, men først og fremmest skal vi byde velkommen nu her i studiet til Gregers Andersen, som er kommet med os, fordi du som kulturforsker faktisk her søndag skal tale på den danske klimabevægelses landsmøde. Det, som vi kan konstatere, det er blandt andet en Infomedia-undersøgelse, der måske underbygger den kritik, du har af os og vores klimalægning. Lad os prøve at se på den Infomedia-undersøgelse, vi lavede. Vi skrev Nordsøen på de pågældende herrer og damers medier her på Infomedia, og så fik vi altså en søgning. Vi fik 23 hits fra de 4 medier over 2 dage i forbindelse med Nordsøaftalen. Hvis man så søger på Nordsøaftale og skat, så er 18 af de 23 hits til stede. Så søger man på Nordsø og job, Nordsø og arbejde, så kommer der 14 hits. Og så kommer der Nordsø klima, og så er vi nede på 4 hits. Gregers Andersen, det kan du ikke holde. Ej, altså jeg synes problemet er sådan helt overordnet, at vi står på tærsklen af et af de måske mest betydningsfulde løftebrud i verdenshistorien, og at medierne faktisk ikke har opdaget det. At de ikke holder politikerne fast på den aftale, der blev lavet i Paris i december 2015, og som også Danmark har ratificeret, men dækker verden som om, at vi fortsat levede under industrialiseringen. Det gør vi ikke. Vi står faktisk på et sted, hvor at vi er ved at sige opvarmning af jorden er ved at komme ud af kontrol med stor menneskelig lidelse. Men det er jo meget godt, du er vred over, at medierne ikke støtter din dagsorden. Men det er ikke det, der er spørgsmålet så meget. Spørgsmålet er, om klima er en relevant vinkel på den aftale, der blev lavet i løbet af ugen omkring Nordsøen. Jamen det mener jeg da overhovedet ikke, der er nogen tvivl om. At det er jo der er en enormt interessant problematik, og den ene er, at hvis vi bliver ved med at ville hive alt olie og gas op af jorden ind til den sidste dråbe, så kommer vi aldrig ind i det paradigmeskifte, som skal til. Og det er ligesom derfor, at Enhedslisten stemmer imod aftalen. Men du har også et andet perspektiv, som ligesom er Martin Lidegaards perspektiv, som er et pragmatisk klimaperspektiv, hvor man siger, jamen så længe vi ikke har andre energikilder, og i øvrigt så er der mere gas, end der er olie her. Så det her er et enormt interessant, konkret dilemma, som er, vil du lave et lille kompromis og fortsætte ned ad den forkerte vej, eller vil du hver gang, du skal foretage et valg, vil du hver gang sige, nej, vi skal den anden vej, for det er det, vi har forpligtet os på i Paris-aftalen. Det mener jeg er det helt overordnede drama omkring den aftale, og jeg kan jo så løslede for, at vi har både dækket det og skrevet videre om. Lad mig så lige vise, hvad nogle af bladene har gjort i anledning af den aftale, der kom i Nordsøen. Vi kan først lige se på politikken, der var der fokus på skatterabatten i forbindelse med Nordsøen. Og så, som du siger, Rune Lykkeberg, information var lidt anderledes. Man kan læse i information, at omkring aftalen, den ikke vil have nogen effekt på hverken klimaet eller den globale efterspørgsel på fossile brændstoffer, hvis Danmark afstod fra at udvinde de resterende olie- og gasreserver i Nordsøen. Ja, jeg er rolig nu. Og du nævner så også, at korrekt, at lederpladsen i information, der er den, også giver klimaet et ord med. Men Christian Jensen, I på politikken har en vinkel, hvor I vælger at være sure på storkapitalen for skatterabat nu. Information løber med klimaet, det er da træs på din læser. Jo, man kan sige, begge vinkler er jo relevant i den her sammenhæng, og det ene er ikke mere relevant end den anden. Det andet har bare et længere perspektiv, og det er klimaet. Og der kan man sige, det er jo en fuldstændig afgørende aspekt af den her aftale. Og jeg tror, det der sker, det er jo, at der er en Christiansborg virkelighed, som handler om skat, forhandling og aftaler, man har indgået i en gammel aftale med Mærsk. Og så er der en virkelighed udenfor, som handler om klimaet. Og det vi har fokus på i vores dækning var primært det, der foregik på Christiansborg.
Og det skal ikke udelukke, at vi selvfølgelig også skal have et fokus på det andet, hvad vi også løbende har på klimaet. Jeg kommer til fredags. Jeg har spillet længe efter Nordsjællandsaftalen i det er ikke sådan kernestoffet for os, men jeg kan så sige, at vi i en anden sammenhæng har interviewet Andreas Gregers, om hans bog, så det er jo sådan, det ikke dækker klimaspørgsmålet. Vi har bare ikke gjort det i den her sammenhæng. Det er vel indlysende bare på vores Infomedia-undersøgelse her, at når vi dækker sådan en politisk aftale om olie og gas, så er klimaet stort set, ikke helt, men stort set ikke det emne, vi mener, den vinkel, vi mener er relevant. Vi mener, det er job, penge, arbejdspladser og den slags, og vi tager til Esbjerg, og de er glade i Esbjerg, og så videre. Gregers, hvorfor er det sådan? Hvorfor er vi mener sådan? Jeg tror også, at der er en grundlæggende misforståelse også omkring tidsperspektivet. Ikke? Altså, du taler om det lange perspektiv i forhold til klimaforandring. Men der er faktisk meget, meget kort perspektiv i forhold til, at hvis vi skal nå målene, der bliver vedtaget i Paris. Ikke? Vi har 5 år til at nå den her, inden at temperaturen vil være steget med 1,5 grad. Ikke? Der er en enorm hastighed, og den omstilling, vi skal i gang, vi skal gå enormt hurtigt. Så på alle måder, kan man sige, er vi præsterende. Men det burde være et meget andet, en del af en tidsperspektiv. Men stadigvæk må det måske gå den op til folk, som også vil få os. Nej, jeg tror godt, vi kan sige gensidigt klart her. Jeg synes ikke, vi er stærke nok på den dagsorden. Det er en dagsorden, vi kæmper med. Jeg synes, Hvorfor er det svært for os? Jeg synes, når vi snakker om, så snakker vi fortæller hele tiden den samme historie. Og derfor synes vi, den er svær. Men det gør ikke, at vi ikke skal kaste os ind. Og det gør vi også, men det er en dagsorden, vi godt kan lide stærkt. Vi er bedst til at dække ting, der vælter eller springer i luften. Vi kan også godt andet, Jens. Det er faktisk også ved at ske her. Men Rune, går klimaforandringer, eller det alle sammen, går klimaforandringer simpelthen for langsomme til, at klassiske nyhedsmedier overgår det? Nej, det gør de ikke, og jeg tror, vi alle sammen godt ved, hvor væsentligt det er. Jamen, jeg henviser det igen, men vi dækker det også løbende. Det der er sagen, det er, at jeg tror, forbindelsen imellem 2030, 2050 målsætninger og det liv, vi lever, indimellem kan blive for stor. Og derfor så tror jeg, det for medierne handler det om at få omsat det til noget, vi faktisk kan gøre noget ved. Så vi står og kigger på en udvikling, vi ved går i den skæve retning, vi faktisk selv kan gribe ind, og vi kan gøre meget. På politikken i en lidt anden sammenhæng satte vi i går gang i en kampagne, som handler om stop tøjspild. Er du blevet noget kampagneavis? Jeg troede bare, vi igen nyheder. Ja, vi går også ind for at redde klimaet, og et af de steder, hvor man faktisk, og du også i en storbrug med dine fine tørklæder, kan gøre noget, det er at gå hjem og rydde op i dit klædeskab og finde ud af, hvor meget tøj du ikke bruger, for det sendt til genbrug, og overveje den kendsgerning, at danskerne i gennemsnit køber 16 kilo tøj om året. Det er en meget stor klimapåvirkning. Det er noget, man kan gøre noget ved, og det er der, jeg tror, vi skal have vores klimadækning hen. En forbindelse imellem de store mål og de store dystopier, og i retning af, at vi kan gøre noget hver især som borgere i det her land. Det er 2 ting. Det ene er, altså det er jo indlysende, at her med Nordsjælland, der har du faktisk et konkret drama, hvor vi kan gøre noget. Altså der er de andre perspektiver ikke lige så vigtige. Her har du faktisk et drama, hvor samfundet beslutter sig for, hvad vil vi? Den anden ting er, at klimaforandringer er jo nu, at du har klimaflygtninge, du har betingelser, der forandrer sig. Hver eneste beslutning er konkret drama. Hele Trumps budget kan underminere Paris-aftalen, hvis han får det igennem. Så det er jo et drama, og vi kan gøre noget nu og her. Ved at vise, at det er det, der er bestemt. Men ikke desto mindre, trods alle de pæne ord, så er realiteten, det så vi også på Nordsjællandsaftalen, at vi evner eller ønsker ikke i en almindelighed at få klima ind, som er lige så relevant vinkel på store aftaler som penge og jobs. Ja, Gregers Andersen, du har opstillet nogle dogmeregler, som måske kan hjælpe medierne. Der kommer 5 dogmeregler, som hjælp til mediernes klimadækning kommer på skærmen her. Først skriver du, opret selvstændige klimaredaktioner, der skal sætte klima og miljø øverst. Punkt 2. Tænk klima og miljø ind i alle relevante stofområder. Alle. Det er for eksempel også måske sport. Læg jer i scenen for at fremme samtalen om, hvordan omstillingen til et bæredygtigt samfund skal finde. Der er jeg svært ved at se den samtale, der får hos os, men det skal vi jo så snakke om en anden gang. Det synes jeg da overhovedet ikke madstil. Altså, der har vi beskæftiget os med helt vildt forleden. Altså, så kan vi tage den samtale. Nu kommer dogmen 4, som er en, der vil få til at give i deltagerne her. Hold klimabenægterne borte fra spalter og sendeflader. Ja, det får det til at give det også. Vær aldrig for det 5. bange for at sætte spot på klimaforskerne. Skrækscenarier, de er allerede adskillige gange blevet overhalet af virkelighedens verden. Er der noget, I herre damer, I kan
Ja, altså det, jeg synes, jeg må sige punkt 4, altså den tror jeg ikke på. Hvorfor ikke? Nej, fordi jeg synes, det er væsentligt, at vi har diskussionen, og de mennesker kan vi da godt høre om. Altså, selvfølgelig skal vi det. Hvis vi lægger punkt 4 og 5 sammen og dividerer dem med 2, så er jeg med på det. Fordi det 4 og 5 siger, er jo, på den ene side skal vi ikke have klimabelægterne, de skal ikke have spaltplads, på den anden side skal vi også forstå ikke at lytte til dem, der har set verden gå under allerede. Altså, vi skal finde en balanceret dækning i det her, det er jeg fuldstændig med på. Så en tværsum af 4 og 5, så er jeg med det. Men det må jo aldrig som medie sige, at det er nogen, vi taler med. Altså, det er jo det, der har skabt en, måske har i hvert fald medvirket til at skabe en populistisk bølge, og måske været medvirket til, at Trump er blevet valgt, ikke? Altså, hvis man holder nogle mennesker og nogle synspunkter ude af medierne, det synes jeg er helt Må jeg have at svare? Altså, pointen er også mere, at det handler om, jeg er selvfølgelig åben for, at I interviewer naturvidenskabelige forskere, som ved som noget som det her, og som måske har en opfattelse af, at klimaforandringerne ikke finder sted. Dem er der bare forsvindende få af. Så det, jeg ligesom opponerer mod her, det er, at man hiver alle mulige andre ind og bruger politikere, der udtaler sig som klimaskeptikere, fordi de grundlæggende ikke har noget belæg for at tale om den videnskab, der ligger til grund for klimaforandringerne. Og så synes jeg, det allervigtigste at få med her, det er jo, kan man sige, at få afdækket det dobbeltspil, der finder sted fra politikernes side, hvor man på den ene side står under på Paris-aftalen den ene dag, og den anden dag laver Nordsø-aftale, laver alle mulige aftaler, som gør, at vi får meget, meget svært ved at nå de her mål, som står i Paris-aftalen. Der er lige kommet en ny basisfremskrivning fra Energistyrelsen, der viser, at den grønne omstilling stagnerer fuldstændig efter 2020. Det er da oplagt journalistisk emne at finde fat i det dobbeltspil, der finder sted. Du skal have tak for pegninger til os, Andreas Andersen, og til et